Ja, nu søger jeg et job stadigvæk, men jeg er i løntilskud i en børnehave. Og det er 37 timer. Så det er egentlig det, jeg bruger dagen på. Ja, jeg elsker at arbejde med børn, og ja, jeg synes det er dejligt. Egentlig. Da jeg startede med at spille CS sådan rigtig meget, der spillede jeg og trænede fodbold 4 gange om ugen. Plus jeg var hjemme og spille CS før og efter træning også. Denne gang der vil vi rigtig gerne vinde DreamHack. Det betyder rigtig meget, og det er noget, vi har vil satse på 100%. Så det betyder meget for os, og jeg føler også, at vi er klar. En ud, pop, close link. To 6, en pop og en. To pop. Boys, den er ikke vundet. Den er ikke vundet. Kom nu. Vi vinder det her. Kom nu. Lad os lukke noget og spille safer sammen. De prøver at lave noget random. De er nødt til at lave et eller andet. De er nødt til at satse. Alright, people. This is getting intense. We see Fnatic. Only 24 hours ago, even less than so, they were the Swedish champions, but now they're about to win the DreamHack tournament as well. Can Navi stop those plans? 4-on-3. This might be the tournament round for Fnatic. He picks off Markelov. 2 more Ukrainians remaining. 1 more remaining. Will Fnatic... Good morning, and we're back here. Fnatic ending up winning the Swedish National Championship, coming up big, winning the 2 last matches on stage here versus SK Gaming's in the final. And today we have Fnatic playing 2 more games. Hopefully, if they win the first game, they're playing the Polish team, ESC, one of the best teams in the world, in the semi-finals here. Best of 3 maps, and it's going to be interesting to see if they can come up as big as they did last night versus SK Gaming. Kom igen nu, boys. Nej! Hvor er det fedt, det der, dreng! Fucking nice. Og det er Altså, i fodbold jo, du træner 2 timer måske, men så kan du ikke mere på grund af fysikken. Men i Counter-Strike der er fysikken ikke så stor, så der træner du måske 6 timer i stedet. Men det er det samme, der er taktik og der er kommunikation, og det er egentlig de 2 vigtigste ting. Og så er det selvfølgelig, hvor god du er til at ramme, og det er jo sådan i fodbold. Der skal du også kunne ramme bolden, ja. Og skyde præcist. Det er det samme, og så på en anden måde er det noget helt andet, jo. Men folk vil aldrig godkende, at det er en sport, jo. Selvom jeg føler det som en sport, jo. Det handler om at vinde, og det synes jeg er en sport. Jeg tror bare, folk har svært ved at sætte sig ind i, at man bruger så meget tid på at sidde foran en computer. Ja, folk har mange fordomme, tror jeg. Og man nørder er, hvordan de er, hvordan de ser ud. Nice! Woo! Russer! Det er klart, at de sidder spillere. Det gider jeg ikke til tagkampen. Der er jo altid nogen, du ikke kan lide. Og altid nogen, du ikke kommer så godt ud af det med, men jeg synes, det er rigtig vigtigt på et Counter-Strike-hold, at du kan sammen, og du kan godt sammen, og du har det godt sammen uden for spillet. Vores hold specielt, det er bedst, når vi er glade. Når vi bliver sådan lidt sure på hinanden, så begynder det at gå dårligt. Fucking vigtig runde nu. Vi breaker dem nu. Jeg skal hjælp. Dosia 1 HP, ja. Han tør rampe, tror jeg. Ja! And what a
games we had. Fnatic just rolling over ESC in the semifinals, and Navi rolling over Virtus Pro in the other semifinals. It's been some dominating games from both these teams, and they're gonna clash off later tonight in the finals here at DreamHack in national tournaments. All the top teams in the world are here today, and it's gonna be the two best teams in the world clashing off here in the finals in DreamHack in a big arena before thousands of people. This is gonna be legendary. Vi skal være i arenaen senest halv 3. Halv 3, ja. Vi skal spille kl. 3. Hvad? Selvfølgelig ved de, at Fnatic vinder, altså. Og så? Vi spiller en finale nu her. Om en time. Ja. Ja. Ej, vi skal ikke stå i kø. Tak, tak. Tak. Vi ser dumme ud uden sminke. Okay. Men det er fair nok. Vi spiller også computer. Men det fixar det här, boys. Eller vill du att de ska vara där uppe istället? Eller Harley? Harley. It's the third day here. We are in Jönköping, Sweden. Beautiful third day, but it is going to be wrapping up the final day of competition here at the biggest land in the world. Skal vi starte ud med ingen AP, bare en AP for og så skifter vi hurtigt. Vi skifter hurtigt, hvis vi mærker det. Ja, vi ser hur det går. Ja, vi kör bara nu pickan. Anyway, we're about to go live. Feel the hype. Second match of DreamHack Summer 2012 Counter-Strike Final. Fnatic versus Navi. Sweden versus Ukraine. Are we ready? De ser ellers glade ud derovre. I can't believe what I'm seeing. Freeze left by himself. Unfortunately not able to win the round for Fnatic. They needed that round so much. This is really bad news for the Swedish-Danish mix. We call it Fnatic. Ja, men de havde taget over hele midt. Jeg sagde det 100 gange. Kravler frem og spotter på kassen, Michael. Jeg ved det godt. Kan man ikke bare snakke, hvad der sker? Altså, folk bliver nødt til at snakke sammen. Vi var lige ved at smide det hele væk, jo. Ja. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, vi bliver så nervøse, tror jeg. Jeg ved det ikke. Nu er det 1-1, og så er det sidste afgørende. Vi får altså hele tiden first kills, og så dør vi bare 4 mand instant. Ja, men så det er for at vi har en taktik. Jo, men Felt var ikke med, jo. I var 4-2. Ja, det ved jeg godt. Jeg stod så 12 skott som mistade, og så bliver jeg HS'ad. Helt ærligt. Vores in-rush. Ja, får vi aldrig ind. Jeg ved ikke, jeg skal lige pisse i hvert fald. Det är face. Det är Face alltid 3 stegen, så vi kan alltid backa. Now they had time to relax, 5-10 minutes off. It can do a miracle to your mindset, a miracle going into a new map. Starix left by himself, 2-on-1 situation, sorry 3-on-1. Freeze from behind, take the run to Fnatic! That was the perfect start they needed. If you look at the scoreboard, we can realize that Freeze was the man of the hour this time. Three frags for Freeze. 3-0 is the score. The Swedish-Danish team, Fnatic, is in the lead on the final map of DreamHack Summer 2012. And we have a score of 3-1 in the favor of Fnatic. Round number 6, current score is 4-1 in favor of Fnatic. This is the third map, the final map of the DreamHack Summer 2012 Counter-Strike Final. Alright people, this is getting intense. We see Fnatic. Only 24 hours ago, even less than so, they were the Swedish champions, but now they're about to win the DreamHack tournament as well.
Can Navi stop those plans? 4-on-3. This might be the tournament round for Fnatic. He picks up Markelov. 2 more Ukrainians remaining. 1 more remaining. And Fnatic takes down DreamHack Summer 2012. Excellent play from all of them. Congratulations. And good game, Navi. And we're done with all Counter-Strike here. Fnatic coming up big. Not a big surprise. They won the Swedish Championship. They won the International Championship. By far the best team in the world right now. Jeg skal ud og prøve at arbejde som tømmer. Så det er klart det største mål. Og så ved jeg ikke, hvor længe det Counter-Strike bliver ved. Min motivation det er, og lysten til at spille, det der er vigtigt, synes jeg. Og den er der nu. Og så længe den bliver der, så fortsætter jeg.